Goddag, må jeg gerne trykke noget markedsføring på din håndflade, så du kan putte flere mennesker ind i min butik? Nej, vel? Men ikke til så mindre. Kig her. Prøv at se. Luke er et ride, der er oppe på bakken, oppe på toppen her. Også kan kigge en gang. Jeg kan ikke se den så godt herfra, men lad os prøve at kigge en gang. Det lille knold deroppe, der ligger top af bjergstationen, og deroppe der ligger en sådan rollercoaster-agtig ting, altså med sådan nogle små go-karts, man kan køre i. Og før man får lov til at køre dem, så sidder man klar, så går han hen, og så giver han dig et stempel på hånden. Hvorfor? Ja, det er der ingen logisk forklaring på andet end, at selvfølgelig er det en form for viral markedsføring. Og hvem siger nej til det? Nu har du betalt, nu sidder der en go-kart, kommer der mand hen, han spørger ikke om lov, han siger, kom lige med din hånd, knald, så smider han et stempel på. Og tænker, nå ja, det er åbenbart det, der skal til, for jeg kan komme til at køre bil. Og så ligger du og racer afsted og hygger dig gevaldigt med det. Jeg tænker ikke videre over det. Resten af dagen, så bader du rundt. Der var nogle grimme tøser, som sikkert skulle på boldarmen, der lige skulle forbi. Resten af dagen render du rundt med det der stempel, og folk går hen og spørger dig, siger, hvad er det, du har på din hånd der? Nå, det er for sådan en go-kart op på bjerget osv. Det er så genialt. Hvor kan du ellers bruge den idé? De New Zealandere her fra Queenstown er ikke så dumme endda. Det er faktisk ikke så tosset. Nemt billig markedsføring, og det virker. Hej du.